Og apropos det at danse, Helle. Oh. Cecilie, det har været super hyggeligt at være her. Du skal vel jeg er lidt nødt til at gå nu. Nej, ja. Jeg tror lige, vi har et par minutter nu. Kan du huske, sidste år, samme tidspunkt, samme sted, der lovede du noget. Og ved du hvad, vi har det på bånd, Helle. Lad os lige prøve at se det en gang. Det kommer nemlig her. Jeg kender godt Gangnam Style. Ja, men du har en hel scene i operan. Ja. Og du kan stå imod det. Prøv en gang at høre, Helle. Og næste år. Det er en aftale, en vi aftale. Har det på bånd. Er det en aftale? Ja, det er det. Ja. Og jeg synes måske, det er værd at bemærke, der var faktisk ingen, der pressede dig. Du sagde det selv. Jeg var i gang med at redde dig ud af det der. Ja, det var ikke klogt. Så... Nej. Prøv en gang at høre. Ved du hvad, det der Gangnam Style... Jeg sidder lige så godt. Ja, men prøv, og ja. Det der Gangnam Style, det er so last year. Ja, det er det. For du ved godt, hvad det nye er, ikke også? De ved nemlig godt, hvad det er. De ved godt, hvad det er. Det er twerking, Helle. Det ved jeg godt. Og? Det kan jeg ikke. Bliver det også næste år? Og det bliver slet ikke. Det bliver slet ikke, Cecilie. Det kan jeg simpelthen ikke. Det må du ikke bede mig om. Nej, men prøv at høre. Du slipper ikke her fra operan uden at danse. Så vil du gå med mig op på scenen og hylde Mandela i en dans? Det vil jeg gerne. En sidste gang. Helle Thorning-Schmidt! Mandela, I'm begging you, free Nelson Mandela. Ooh, ooh.